Jeg sidder nogle gange og døjer med, når jeg skal lave en figur, så er den for eksempel sådan helt fyldt ud med farve. Den kan man ændre hernede i bunden af skærmen, til jeg kan sige, at den skal være hvid, sådan den ikke er fyldt ud. Så ændrer jeg den hernede i bunden af skærmen. Hvis det ikke virker, så kan man altid gå over på at trykke på figuren, og så kan man vælge den her Stroke Paint. Så kan man jo sige, at den skal ikke have nogen farve, når den er fyldt helt ud. Den skal ikke være, altså jeg trykker på Fill, så skal den ikke have nogen farve. Hvis det så ikke gør, at man får den her figur, jeg gerne vil have, som bare er lige trukket op med en sort tus, så kan jeg lige vælge Stroke Paint, og så kan jeg vælge den første her, der hedder Flat Color, og så kan jeg vælge den farve, den skal være. Så ændrer den til det, jeg gerne vil. Jeg kan også være, at jeg skal vælge Stroke Style. Det er, hvor tyk skal stregen, jeg tegner i, være. Den kan jeg jo ændre til at blive tykkere og tykkere og tykkere. Eller jeg laver den tyndere. Det er især, hvis man ikke kan se noget, man henter fra Tinkercad for eksempel. Det er godt, at man ikke kan se det. Så skal man lige trykke Ctrl A, markere det hele, og så ændres tykkelsen på stregen, man henter fra Tinkercad. Det er jo sådan det ene tip her. Det næste tip på noget, jeg nogle gange har døjet med, det er det her med, jeg også viste i en tidligere video, når jeg laver min figur, så får den ikke runde hjørner, så får den firkantede hjørner. Så er den firkantet. Sådan der. Det er jo sådan lidt irriterende, hvis man skal have den her nøgleringfigur. Så kan man jo lige tegne den forfra igen, og når man tegner den forfra, så kan man lige trække ned her og runde hjørnerne. Det kunne være ret smart, hvis man vil eksportere det til Tinkercad for at have en nøglering, man kan lave i 3D-print for eksempel. Det kan også være rigtig fint, at man laserskærer det. Så nu har jeg ligesom lige lavet sådan et rundt hjørne her. Det samme har jeg også vist før med cirklen. Hvis det ikke er en cirkel, der kommer, så er det fordi, man skal op og pille herop ved nogle andre cirkelformer, man så kan lave. Og ellers skal man lige ramme den samme cirkel en gang til. Så hvis cirklen lige pludselig er en helt anden cirkeltype, så er det fordi, man har fået ramt en af de andre indstillinger heroppe, når man tegner cirkler. Det er bare irriterende. Hvis man gerne vil ændre på vinklingen på en figur, nu sletter jeg lige dem, jeg har lavet her. Hvis man gerne vil ændre på vinklingen, så skal man lige klikke. Sørg for altid, at man har ramt pilen. Trykke 2 gange. 2 gange. Så får jeg sådan, at jeg kan vinkle den i en anden retning. Det er ret simpelt. Man skal bare trykke på figuren. Ude på buen her 2 gange. Så kan man ændre på vinkelretningen. Det er også ret cool at kunne. Det kan også være, at det driller med, at hvis man gerne vil lægge den samme figur her oven i den anden, så det kan godt være, at det driller med, at den forsvinder. Det gør den der ikke. Det kan man godt, men hvis den forsvinder, så skal man simpelthen lige bede den om at fremhæve den der sektion til toppen. Så det er oppe i toppen, man trykker. Så kommer den frem. Længder og bredder, det indstiller man jo heroppe ved højde og bredde. X og Y, det er jo bare, hvor på papiret den har placeret det, man sidder og designer på. Hvis man gerne vil sætte tekst ind, så vælger man tekstværktøjet hernede. A. Fortæller, jeg vil godt skrive en tekst der. Så skriver man lige en tekst der. Den er jo ikke ret stor. Det kunne man jo have ændret, da jeg skrev teksten. Så kunne jeg bare ændre den til en større teksttype. Eller jeg kunne bare markere den nu, og så kan jeg jo lave den større. Hvis jeg gerne vil have den til at være større, så kan jeg bare lave den meget større på de forskellige leder nu. Nu får den lige 10 og 20 millimeter. Hvis jeg gerne vil have låst forholdet imellem, tager jeg lige teksten ned, den ene side af teksten og den anden, så kan jeg jo trykke på hængelåsen. Så betyder det bare, at hvis jeg ændrer den her, kom lige telefonopkald, vi bliver afbrudt af, men nu har jeg trykket på hængelåsen, så ændrer jeg på den ene side her, så følger den selv med i den anden side, i bredden, når jeg ændrer på højden, fordi jeg har bedt dem om at binde det sammen, så risikerer jeg ikke, at hvis det er et billede, at det bliver forvrænget for eksempel. Det er også en fin lille trick. Så er der også det her lille trick her med, som jeg nogle gange bruger, at jeg bruger den her dokumentindstillinger, og så ændrer jeg simpelthen vinduets størrelse til den træplade, jeg gerne vil lave. Hvis jeg ikke kan have, altså hvis jeg skal laserskære noget, der er større end 20 x 30 cm, så bliver jeg nødt til at lave vinduet større. Så kan jeg lave det 700, fordi det er min laserskærer kan tage 700 x 500 i størrelse. Så ændrer jeg bare på, nu har jeg jo et kæmpe designvindue lige pludselig, jeg kan sidde og arbejde på. Det er bare stort i alle retninger.
Så tror jeg faktisk ikke, jeg har sådan flere. Jo, det har jeg. Jeg har lige det sidste tip. Det er jo, hvordan man får det sat lige. Og det er jo, ved man markerer det, man gerne vil, justere i forhold til hinanden. Nu er det den bue og den store her. Og så vælger jeg jo Align-værktøjet, ligger heroppe. Align and Distribute. Det vælger jeg. Så siger jeg, at det skal stå i midten. Så rykker den i midten. Teksten, der stod inde i den inderste rygge, den følger ikke med, fordi den er ikke låst fast til det midterste felt. Det kan jeg jo gøre bagefter. Så kan jeg jo sætte teksten ind til det midterste felt og sige, teksten skal stå i midten af det felt i begge retninger. Så gør jeg sådan der. Og så har jeg sådan set noget, jeg synes ser pænt ud. Så kan jeg jo markere det hele. Og så kan jeg jo gå op under objekt, og så kan jeg gruppere det. Det betyder bare, når jeg nu har lavet et design, jeg synes, der virker, så kan jeg jo gruppere det. Og så kan jeg jo kopiere det, hvis jeg gerne vil skrive 10 af det samme ud. Det har jeg tit gjort, når det er nøglering, jeg laver. Så har jeg lavet en masse ens nøgleringe. Så kan jeg lige kopiere det. Og så sætte dem tæt sammen ved siden af hinanden. Fordi så kan jeg sådan udnytte hele materialet, når jeg skal læse og skære det. Det tror jeg sådan set var den lille video med lidt ekstra flere tips og tricks, som jeg nogle gange gør brug af på det, jeg synes, der driller allermest, især når jeg har med børn at gøre. Og når jeg arbejder med børnene, så plejer jeg at vise dem meget, meget simpelt, hvordan man laver en nøglering, eller hvordan man laver en julekugle. Fordi så kan de faktisk et stykke hen ad vejen godt gå i gang i Inkscape. Det svære det er at få det husket til det rigtige filformat, og få det gemt de rigtige steder, og få det lagt ind. Men jo flere gange man gør det med børnene, des dygtigere bliver det til det, og til sidst er det styr på det.